Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Kangaroos. Her har vi fat i en super smart sneakers, lavet i den her flotte mørkeblå farve. Tekstilstoffet er ligesom flettet ind i hinanden, og så er der lige en god detalje der med turkis elastiksnørebånd og turkis skrift henover. Nem at komme i med velcro og elastiksnøre, kan åbnes godt op, og den her sko rummer altså godt både i bredden og også i længden, så man skal måske lige tage den nummeret mindre, end man normalt vil have gjort. Aftagelig indlægssåler indeni, rigtig god hælestøtte, og så har den de her enormt lækre, lette, bløde såler, som også er meget fleksible og stødeabsorberende. Har du brug for at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.